Jeg spiller med min jeg, ven. jeg spiller Vayne. Og det her, det er mig og Jensenes LOL gameplay. Og vi er bot. Ja. Jensen og dig, så er jeg Vayne. Og vi har så en Gangplank og en Tryndamere og en Annie på vores hold. Ja, det bliver sgu spændende at se nogle specielle hold. Ja, vi har højst Nej, sandsynligt jungler. Ja, de har Udyr, så vi... Aatrox eller Fiora, de solo top, og så er vi mod Miss Fortune. Aatrox har højst sandsynligt solo top. Det kan han også sagtens godt spille. Ja, sagtens. Det der, det er lidt en dørskin, der er til Tryndamere. Ja, pænt fedt. Den anden skin, det er rimelig grimt, synes jeg. Og så kan man lære Longhorn. Det ser ikke så dårligt ud i indgame. Jeg er hurtigere end dig. Og det ser faktisk fedt nok ud i det der Tryndamere skin der. Ja. Det ser sådan rigtig ond ud. Kan jeg skulle købe det. Har allerede 2 i forvejen. Bare lad. Okay. Jeg tror bare jeg starter med mit Q. Skal vi bare fortsætte bare. Du starter med dit Q, ikke? Ja. Gå ind i busken, Mikkel. Vi går ind i busken. Klar? Ja. Det er godt at fremme med skyde, han skal det. Nej, bare lad mig gøre det. Shit, hun skader ikke meget. Hun har så mere armor end jeg har. Jeg har ikke noget armor på min room page. Eller master race, ikke det. Jeg er bare fuld af det. Jeg har lige 11 AP, fordi jeg har AP under på min homepage. Du har da ikke ekstra liv på, har du? Eller putter liv på? Nej. Jeg har ekstra armor. Det er ved Darius. Nå, i runer. Jeg skal bare lade mit E, så... Så er first blood. Min kugle skal alligevel. Jeg har ikke spillet Vayne i noget tid. Nå, hold det jo. Du skal bare lige komme for tæt på til døren. Giver kan lidt minion damage. Jeg tror faktisk godt, at hun kan overleve uden at flash. Måske ikke. Det er mega tændet attack der. Ja, men bare ruller vi. De skader ikke særlig meget. De er kun lidt på 2. Bare fat i en gang til. Øj, ja! Død! Så der var... Og det er derfor Mikkel og vi er pre-match. Fordi vi er så gode der. Prøv at sgu bare med Pokémon.
Du fik du den, eller hvad? Gør du? Det er noget, jeg ikke kan sige. Jeg tror, du fik den, Mikkel. Vi har 4 kills alligevel. Gangplank er rimelig... Eller han har 2 kills. 2 kills, hvem var så mere et kill? Det er jo, den griber mig. Godt, den skyder på dig. Ej, hvis jeg havde ramt hende der, så tror jeg faktisk godt, jeg kunne have dræbt hende. Og noget skulle væk. Jeg tror ikke, hun ville lægge mærke til mig. Men hvis, hende der, hun skal bare ikke have noget farm. Bare få hende væk med fra mig. Jeg skal lige ramme hende med den sidste. Wow! Ej, Mikkel! Hvad så? Nå, men du skal hende væk. Okay, det var faktisk måske godt, du havde måske været død, hvis du ikke havde... Jeg går lige back. Bare recall. Så får jeg bare lidt farme. Ja, hvor er det luksus, det der top, mand. Så kan de rigtig hjælpe os andre også nu. Ej, Annie blev gang, det kan vi gøre noget. Alligevel, vi har dobbelt så mange kills som dem, så jeg tror ikke rigtig, det gør den store forskel, at hun døde den på midt. Hun bliver alligevel ganget jo, og Udyr han kan stunne. Oh shit, dør du? Nej. Men tror jeg dør. Pas på, hun går efter dig. Jeg ved det godt. Hun tager bare mega meget minion damage nu. Bare, Mikkel, bare slap af, Mikkel. Bare sigt på bøkkerhalagen. De går back nu, når de står der. Ja, så kan vi bare få taget vores tower. Bare ultimate, så er de færdige. Skal jeg bare langsomt ned? Ja, indtil at under snak, så kommer jeg bare smadre dem. Lad være med at gå lige ud. Prøv sådan at snige dig rundt om, fordi de har ikke wards. Skyd den bare væk. Jeg har ikke nogen healing potions. Nu går det hele tilbage. Går i hækken der. Jamen de har ikke nogen wards. Bare kom nu. Hun er derinde. Gå derind. Ikke der. Her. Og pis, hun er recalled. Nå, hun er her. Pis, så fucking flash, jeg. Misklik, mand. Hun gik ind i den busk, jeg står i nu. Godt. Ja, men lige meget vi fik den anden. Jeg kom til at bruge mit flash, man. Jeg misklikkede mega hårdt. Shit happens. Der er hun. Hook hende. Hvad laver hun egentlig? Gift. Nå, Gift. passiv. Hvad gør mit passiv? Ja. Nå, hun kommer der nu. Skal bare level 5, så sætter jeg også hende. Mener du level 6? Eller jeg ser level 6 her. Hun har ikke den store damage alligevel. Så jeg står simpelthen bare tage imod en challenge damage. Bare helt ligeglad. De har allerede fået top turret. Og nu dør ud. Det siger jo. Så kan de rigtig, at hvis det er, skal de gange os. Giv dem lidt premates. Det er sikkert. Det er godt tænkeligt. Bare... Prøv at se, jeg løber næsten det samme som hende. Med mit passiv. Jeg løber 30, jeg får 30 movement speed, når det er, jeg bevæger mig mod fjenden. Det er hendes passiv. Ja, både Miss Fortune og Vayne, de har nogenlunde det samme passiv. Døde gangplank. Selvom Miss Fortune, hun har... Ja, de er ligeglade. Vi får mig alligevel ikke. Kom. Nå, jeg dønner. Du tager en. Jeg er død. Så tag kilden. Hvad laver hun?
Det ved jeg ikke. Hvor det der skjoldpis. Fuck, hvad laver hun egentlig, mand? Bloodfist. Nå. Nej, stadig 3 Fik jeg dobbelt, eller fik du den ene? Nej, du fik killet. Begge to? Ja, du fik begge to. Men jeg har stadigvæk 2 kills. Du har 3. Det er fint nok. Så du tager savret nu, så... det kan du ikke nå, tror du. Mikkel, back. Jamen, jeg har set det. Stunner der. Okay. Bare lock ham. Hvis du kan. Tryk noget mana mere. Og du dør nu, Mikkel. Nej. Ej, pis. Men du overlevede heldigvis. Jeg lagger lige lidt. Undskyld, hvis det er lagget på videoen også. Hvad? Nå, du er der. Jeg tror ikke, du var der. Ja, jeg dør ikke. Ulti. Nej, de har gjort sig ikke. De har gjort sig ikke kunne gøre det. Jeg havde det heller ikke. Uheldigvis. Men jeg fik double kill. Gjorde ikke? Jeg var nu lige at skovle dem med det Q der. Ej, det ser sgu mega fedt ud af trendy maskinen, synes jeg. Ja, Shrine der. Aatrox ser helt skræmt ud. Jeg synes Aatrox ser ekstra skænt, det er bare ikke specielt anderledes. Det er ikke noget, jeg vil give at bruge de store penge på. Ja, KS er ham. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg løb den anden vej. Hun går lige til vores lane, jeg kan bare gå væk. Det er KS. Hun lige så godt have løbet den der vej der. Måske skulle vi hjælpe bare, ja, fordi hun får rimelig god ja, det gør game nu. Du kan godt hjælpe midt, fordi så bliver vi med at push bot. Hun har en i forhånd nu. Eller ikke. Nu hjælper gangplank. Han nakker hende jo. Nej, der er alting han bruger. Hun er ikke særlig god, altså. Prøv at se, hun er 0-4. prøv at se. Kom, vi tager toweret nu. Prøv at se, jeg er oppe i toppen, han dør nu. Nej, hvor er det ærgerligt. Gå ind til dig igen, Mikkel. Mikkel, pas nu på, for fanden. Nu er det kommet det sidste øjeblik. Fuck it. Record on. Højst sandsynligt. Ham gas på dig. Bare kom. Nå, jeg fik en sgu. Lige til sige Mikkel, hvad fanden der. Det er ikke så sjovt for mig. Fordi at det lige snart jeg bliver feedet, så bare mit ultimate, det bare siger bare smæk for dem. Hun har vist regnet ud. Hvem tror du rammer mig hvad? Klarer du den ikke? Ja, jeg gør. Hun er mega dårlig. Ja, det er bare heldigt for os. Jeg ved slet ikke, hvad hun er i gang i det her. Jeg tror hun kommer ind til den midt. Nej, så gå. Nej, det kan jeg ikke, fordi hun står der også. Jeg er død. Annie, stun, Annie, stun! For sent. Okay. Jamen, jeg kunne ikke. Jeg har ikke set det, Miss Fortune. Okay, der er lige... Nej, hvor er det ærgerligt, det der. 10 kills foran. Men jeg vidste godt, han stod der. Er du død, Mikkel? Nej. Nej, jeg gik bare record. Måske skal du gå midt, eller... Det ved jeg ikke. Nej, gameplay går midt nu. Hvad er det skrevet? Det gør jeg også. Det er dig, kan du kæft, Annie? Du går bare ned bot, så kan du lige få noget farm og sådan noget. Bare Annie, der bare... tror jeg, hun var rigtig god. Trend dem, ja. Too strong, man. Prøv at se det der, man. Og han har altid med ham, ikke? Jo. Keep going, man. Fuck, hvor ser det fedt ud, når han bruger ultimate. Han siger, nej, det gør han ikke, fordi han har for meget attack speed.
Var jeg blevet ramt? Ja, det er død. Dør han? Ja, det gør han. Nej, ikke gør han. Han fik et turret alligevel. Vi er stadigvæk 10 kills foran. Nu går jeg tager Miss, eller hvad hedder hun? Lol, hvor hun dum, mand. Skal jeg se, hvor hurtigt jeg kan være her, for at kunne komme ud og sige flæk for hende. Så nemt kan det så være. Ja, du får killet. Nej, det gør han ikke. No, no. I'm on my way. Det kan du ikke, du dør. Gør du ikke? Jo, du dør. Ej. Jeg kan godt lide, at Pas på, han nok kommer. Okay, bare, jeg løber den der vej. Nej, løb tilbage nu, løb tilbage nu, løb tilbage nu. trold. Slå Trinity. Det gjorde han også, men han har jo det der heavy høje movement speed, det er jo. Åh, jeg spiller det der bierform eller. Ja. Nå, men altså, Jeg kan ikke forstå hans ting. Jeg kan ikke spille ham. Du skulle se, hvad jeg gjorde. Jeg kunne det godt. Så flashede jeg igennem muren, og så, jeg ved ikke hvordan jeg døde, men så skød jeg på toweret, og så fik jeg det, mens jeg fik et kill. Og så døde jeg så af et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad jeg egentlig døde af. Jeg døde bare, men jeg havde mega lidt liv. Pas på, at... Det ved jeg godt, bare komme med, hvis han kommer angribe mig. Ja, han er der. Bare bliv ved, bliv ved. Kan du skubbe ham? Kan du skubbe ham? Ja, det er faktisk. Au. Ja, vi er døde. Jeg skal væk. Vi er døde. Mik, bare løb. Ja. Jamen, jeg er færdig. Ja, det var vi begge to. Nej, mand. Så var der cooldown på mit cool. Kom så. Endelig bare løbe, ja. Helt rigtigt. De var 4. Hvis Atrax er ikke særlig god. Hvis du lige kunne få stun hende der, så havde det bare sagt så af for hende. Deres Atrax bliver bare ved med at feed. Det er meget godt for os. Okay, hvad laver Atrax? Altså han tror at det er Mikkel, det er en first timer. Han er Atrax, han er free to play nu, så det er en first timer det der. Det er jeg sikker på. Så hvis I vil prøve at spille Atrax, så det skal nu, vi skal gøre det, fordi på tirsdag, så kan I ikke spille noget mere. Ja, så kan han komme igen selvfølgelig, men der går nok noget tid. Ja. Så nogle champion, der er sådan nogle, de rigtig sjældent kommer til free to play, fordi de er sådan nogle rigtig OP nogen. Og så han er ultimate, man, han flækker dem. Ultimate, ja! Men nej, han bliver sådan her. Han gør alt for meget counter. Han er, lige nu er han for aggressiv. Han kan ikke gøre så meget, han er mod 4. 5 stykker, 4 over 4 er mod. Baby team. Snakker hende der. Altså jeg tænker bare, hun er så dum, hun er jo på Annie. Annie vil lave det. Hvor er du dum, Annie. Bare stå her. Hvad lavede hun? Ja, det er det. Ja, det er nu med at lege Superman, ikke? Og MF. Jeg skal måske også lige passe lidt på. Skal have mere liv. Allerede skal have en Frozen Wallet. Lad mig lige, jeg har live stream, Mikkel. Nå, det er Mikkel så ligeglad med. Hvad? Så jeg har live stream. Nå, du har det. Det sagde jeg havde, ja. Så går jeg bare skal her. logge mere ind, for så hvis vi tager Cassiopeia, bare kom. Og ikke den vej, mand. Nej, jeg ved godt, men jeg kan ikke lige dernede. Det er sådan, Atrax kommer. Han er død. Så jeg killet der. Trønt af mig. Gjorde det bare hans bjørn.
kill skulle jeg så mig det ikke have noget af. Nope. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke startede med at købe en Frozen Water, det skulle jeg måske have gjort. Pas nu på. Hvor er Goldsmate? Han dør nu. Eller ikke... Det er sgu ret nemt dem her. Og så tager jeg lige blue. Hvor er jeg flamet egentlig? Det vil godt være virkelig. Han er bare... Du er bare heldig at lige møde hende der. Jeg så hende gå derind, det var derfor, at jeg bare straks gik derind for at møde hende. Og så var der ikke andre, der lå mærke til hende. Den der Aatrox. Jeg gav godt KS det, eller hvad hedder det? Jeg kunne godt have taget det med mit alt med. No problemer, så jeg tager det med ultimatet. Hvorfor gjorde jeg det egentlig ikke? Ja, jeg kan se, deres team, de skins. Det er lige til, det er rigtig dårligt at sidde skins med sig hold, for det giver man, er det på noget fix det feed? Altså, hun skrev før, at hun ville troll. Men jeg kan ikke se, hvorfor hun skal gøre det. Vi er jo totalt foran, altså. Vi har 11 kills mere end de her. Jeg kan ikke rigtig se, hvad hun gør det for. Altså, det er jo lidt lige før, hun ikke kan noget ødelægge det, men det er stadigvæk mega irriterende, at hun faktisk gør det. Kom her, mand. Så hun vil gerne vinde jo. Nu skal jeg bare skaffe nogle coins. Jeg skal ikke lige lege alt for meget Superman. Det er bare et udtryk, man ikke begynder at bruge. Shit. Har han ultimate? Ja, det har han, så vi behøver ikke være. Den er ikke god, den er ikke god. Skal lige gå over til Aatrox, har han passive, nej, det har han fandme ikke. Kan vide, om Aatrox er fucking ligeglad. Ja, det er han. Kunne jeg så ikke alligevel. Det der ulti, der havde jeg ikke set. Ej, det er ikke godt, det er bare ikke godt. Det er bare ikke godt, det der. Ej, nej. Det er bare ikke godt. Ej, for satan, gameplay. Altså, vi kan ikke gøre noget med den Annie der, mand. Det er bare ikke godt, det der. Lort. Hvorfor begynder hun overhovedet at gøre det? Nej, det er ikke godt, at få det vores sensor over os. Pis, man! Hun lorter ind i. Hun gør det sikkert bare igen. Hun har fix med det lort der, man. Fucking konflikt nu, eller hvad? Ej, det er vildt irriterende sådan noget, altså. Hvad gør hun det for? Tror hun får en eller anden t-shirt for det, eller hvad? Og så har hun der fucking ghost på der, man. Klam en arm. Du kan ikke fange ham, Gangplank. For han har der ghost på. Mikkel, rolig nu. Jeg ved ikke, hvor de er. Ja, lige netop. Jeg kan stakke den væk. Se om hun kommer først der nu. Skal vi tage hende? Hvem der skal mest, hvad? Bliver ramt af et ultimate nu i golden. Jeg vil bare tage, ja, godt det der. Vi har det mindste, jeg tror det er mere som er rigtig OP lige nu. Gør altså ligesom der. Det er bare en, der skal clean hele lortet. Hvis I forstår det. Gå lige ind i dem, kom med, gå ned til ham, kom nu. Kom. Ja, han er ultimate, bare rolig. Har han ikke det? Han er ikke ultimate! Ja, han får to. Lad mig få det kill.
Efter hende. Nej. Pis, man! Gå nu back. Rolig nu. Ja, prøv at hjælpe mig. Gå væk, gå væk! Hvorfor skulle du dem ikke væk? Mikkel, hvorfor skulle du dem ikke væk? Jamen, jeg havde det på cooldown. Oh, snap. Ej, det var dårligt af mig. Kritik. Ej, nu dør han. Sgu da. Altså, hvis I undrer lidt grund til at jeg køber Last Wisp, er det på grund af deres udyr, så skader jeg ham rigtig meget hurtigere ned. Fordi den ødelægger hans armor, I kan se, at han har så meget der. 100... Godt, den slap væk. Så bare løb. Du skal fandme fortsætte bare med at løbe. Løb. Nej, du skal ikke. Nu. Stånden, så hun skal ikke være bange. Han dør han. Og han har godt ultimate. Er det hendes ultimate? Pantheon Dancer, hvorfor har han købt det? Det ved jeg ikke, det er så bare spil. Nej, hvad er det for et build han bruger, man? Han er i gang med at Black Cleaver højst sandsynligt. Jeg har et build, der er meget mere OP. Ja, Ravenous Hydra og så en Pantheon Dancer og en Bloodthirster, det skulle ikke gøre en skid mod ham så. Bare critical hit, Cassiopeia er her også, vi skal ikke... Ja, 2. Han er ultimate. Dammit! Ej. Nå, jeg får den mange kills. Der skal du bede, hun er vild nok, hun er over, hvad kan hun have over 400? Hun har da ikke, hvad kan hun have over 400 AP? Nå, hun har kun 200, det var mig, så forkert, sorry. Se trenden der, man. Godt det der. Men hun har Guardian Satan jo. Nej. Hvad var det så? Fiora oppe i top. Dræbte hun? Jeg troede lige, at hun dræbte ham solo. Altså gameplan, jeg tænkte lige, Satra. Hvad har vi? Psycho. Lige så snart, at du får Frozen Mortal, så bliver du... Det gør jeg nu. Det gør jeg nu. I get it now. Der er Fiora. Annie, kom så. Annie, hun dræber ham. Eller hvad? Nej, godt Annie. Lige så siger man nu, jeg ikke fik killet. Hvad var det, du lige har dræbt, siden du fik 500 guld? Jeg har dræbt jo lige, hvad hedder hun, Cassiopeia. Nå, okay, så Ultimate på hende. Deres Age of bare totalt. Han kan ikke en skid. Nå, okay, det kan jeg måske godt alligevel. Kom ikke, lad os tage fucking tag nu. Bare fucking flække ned. Vi er sammen her. Vi dør. Nej, vi gør ikke. Gud dør vi ej, mand. Nå, Annie har... Så de stoppede allerede. Bare lok dem, mand. Mikkel, prøv på, det ikke lige sådan... Så er der et smuttag der. Har vi en ward til at se om smed Hibbeton, så er vi rigtig gode. Den damage. Damn. Keep going. Kom så, flæk for satan. Det var ikke lige hvad jeg ville. Nej. Shit, han er syg, mand. Lever. Yes.
Nej! Kun du ultimate! For helvede, mand! Lige før, jeg tror, de vinder. Ej, det gør de fandme ikke. Vi vinder alle teamfightsene. Vi skal bare have home guards. Kom så, kom så. Ja, godt det der. Så hende også. Kom nu. Ja, hun er fucking langsom. De skal nok nå det. Gangplank skal bare lige bruge... Gangplank skal bare lige bruges i det. Ja, sådan der. Hun er færdig. Hun kan ikke gøre noget. Hun har ikke ultimate. Prøv at se nu, hun er færdig. Ja, altså bare... Ja, ja. Oh. Hun skal stille ham lidt af mikrofonen lige før. Det var lige lidt sur der. Jeg sagde, jeg skulle gå dernede. Nu har jeg købt last whiff på grund af udyr. Okay, jeg kan se, at han mangler en ting. Der gangplan, eller vores gangplan, han mangler en ting. Leve. Eller jeg foretrækker at købe Warmong til ham. Tank i Gangplank. Det er så rimelig sødt. Critical. Ja, også det. Bare Rona er muligt til det. Og hvis bare lige trykker mere og ultimate, så bare flække dem alle sammen. Vi kunne sagtens finde en teamfighter, hvis du går ind i midten nu. Udyr går derovre. Han går efter vores blue. Kom, vi bliver så godt ind nu, kom. Ja, så går jeg og tager... Gå ind og tager... Vi er døde. Eller jeg er død i hvert fald. Ja, vi vinder teamfighten for hårdt. Ja, ja. Godt, så. Kom så. Er det gaze? Nej, nej, det er det ikke. Men I kan sagtens tage en, så er det bare over at tage den der. Mikkel. Jeg tør det. Bare hurtigt. Kom så. Det kan I godt. Det kan I fandme godt. Fjord er stadig ikke lever. Bare fuck Mikkel, du har fuld liv. Bare ja, godt det der, Annie. Bare skyd. Ultimate. Så klamt der. Godt, flæk hende. Så bare videre, Mikkel. Bare angrib kun toweret. Det er så vigtigt, hvis vi får det nu. MF sommer nu. Kig gå ind, så bare væk nu. Mikkel, væk Mikkel. Hvorfor? Fordi de er ellers nu. Og hun slår dig. Hun er ikke langt alligevel. Sådan det mere skal bare lige have sit ultimate, så er vi klar igen. Vi skal lige tage Dragon imens. Ja, bare masser af monster også. Mere fordi så kan jeg næsten få mit BS Sword. Ja, væk. Ja, det kan du. Går og flækker ham nu, man. Gider ikke se på ham med, han er en klam Aatrox. Jeg skal også gøre et home guard. Jeg får ham ikke! Hvad er det for noget, man? Jeg gør gameplay. Ja, så gør gameplan det, heldigvis. Håber jeg fandme, jeg får sidst, det skal jeg have sidst. Kom nu bare. Kom så. Ja, godt det der, man. Så bliver han stoppet op. Ja, bare, kan man ikke så meget nu, bare. Det er lige før det. Så lige nu, jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke kan nakke ham. Nok hjem. Aatrox. Jeg forstår det ikke. Jeg har heller ikke særlig meget damage. Du er heller... Okay. Måske skal jeg begynde at gøre tankmængden. Næste item, det bliver en Hvad er det, du har købt? Har du købt en... Han er jo vildere, når han er tank. Ja, det er derfor, jeg siger, at næste køber det sådan en, den der giver 1000 liv. Så er det bare rigtig godt. Så kører det. Hader Cassiopeas, det der angreb der, det skader pisse meget. Ser på en AD. Og det bliver... Men I skal bare lige samle dig af. Ultimate om... Ikke så lang tid. Bager. Har I lige set ham der? Den der Last Whisper der, den skralder hans ass.
Ja, bare tage... Godt. Altså. Godt det der. Så vi nok skal få det, Mikkel. Se mit liv, mand. Hun gik efter mig. Alle de assist, man. Jeg har hat. Mikkel, slap af med toweret. Dør du, Mikkel? Nej! Jeg sagde det jo. Hvorfor skød den på mig? Fordi du har ikke noget liv. Okay, GVP. Nå, det var sgu nok det. Tak fordi I gad så med alle sammen. Yes, mit navn er Jens, og vi ses. Og mit Peace. er Twist of Ganja. Og vi ses i the next chapter.